I'd like to introduce you to Miss Monique. Thank you, Lilian. Sounds good. People get ready. There's a train. You just get on board. All you need is faith. Monique Spartalis, 26 år, dansk sangerinde med egyptisk blod i årene. Sammen med den gavede gospelsangerinde Lilian Boutte er Monique kommende stjerne i Gospel Uniteds landsdækkende efterårsturné og store koncert i Fredericia. Hun er udvalgt blandt flere særdeles egnede sangerinder. Det var meget smiret. Det var faktisk min første indskydelse, fordi at, jeg elsker gospelmusik og har sunget i mange år. Har undervist i gospel. Og så har jeg set Lilian før, og jeg synes, hun er fantastisk, både som menneske og som performer. Så det var jeg virkelig, virkelig, virkelig glad for. Og det foregår på den måde, at vi synger englen fire vers igennem, og så modulerer den, det vil sige, den går en tone op. Så synger vi den to vers, så modulerer den, går en tone op igen, og så synger vi den bare derudad, indtil jeg på et tegn slår den ind. Det kan vi godt. Som opvarmning til den egentlige turné har Monique og Gospel United-holdet lavet friluftskoncerter i blandt andet Kolding, Varde og Åbenrå. De professionelle sanger og musikere bakkes op af gymnasiekor fra Syd- og Sønderjylland. Det er skønt. Vi kunne ikke have ønsket os det bedre, både værmæssigt og stederne har været simpelthen så smukke. Vi har spillet udendørs alle steder, ikke? På mange forskellige, meget, meget, meget flotte steder. Så det er et meget godt sted, altså helt sikkert. Så du er ikke ked af, at det ikke har været generalprøve i København? Nej, bestemt ikke. Monique er kommet på det musikalske landkort, efter hun udgav to solo-CD'er med velproduceret popmusik. Nogle gange så må man bevise sit værd, og det mener jeg, at jeg i allerhøjeste grad kan. Så det skulle det jo gerne vise, og ikke desto mindre, når vi så tager afsted 25 gange i november. Ikke? Så det håber jeg, at de får øjnene op, for jeg kan noget andet end synge popsange. Jeg blev virkelig imponeret over Monique i prøverne og i de to koncerter, vi har haft indtil nu. Fordi Monique kan meget mere, end hun har vist med sine to første plader. Og det er klart, man finder en niche, og den udforsker man. Men Monique er en meget bedre sanger, end folk har hørt indtil. Hun har virkelig soul, og hun har hjertet med. Gospel United-koncerterne er kun et år gammel. Men ideen om at blande amatørkor med professionelle sanger var en succes allerede på premieredagen sidste år. Og dette års storkoncert i Fredericia i slutningen af september er lige til Guinness rekordbog. 3.400 korsanger vil bakke Monique, Lilian Boutte og Ivan Pedersen op. Og i november følger så 25 koncerter over hele landet. She's got a lot of soul feeling into her voice. It's very powerful. And I think that this is what we call a debut for her for the gospel, but this is only 4 days, and each time it's been a little bit stronger.
I know that by the time we come to November, the characteristics in what she's going to be doing in the gospel songs, it's going to be like she's been singing them for a long time. You know, I know she's been listening a lot to the gospel, and her voice is going to fit perfect. It already does. You know, so she'll have a good blend with our crew from America. Monique!